Ja, værsgo. Godt. Sådan, lever det. Perfekt. Niveau 1. Ja. 2. Yes. Og 3. Super. Ja. Ja. Yes. 2. Godt. Ja. 4. Okay. Ja. Der er en god lyd på der. Jeps. Ja. Ja, det var 3 skridt. Vi prøver lige at tage en med 2. Kan jeg se, du kan komme ud, når du rammer rigtigt. Der. 1. 2. Ja, sådan. Godt. Yes. Go. Ja. Prøv at gå ind på stolen her, så I ikke kommer så langt fra stolen her. Der. Yes. Glimmerne. Glimmer. Armene er lidt. Der er stadig lidt nede ved hofterne. Prøv at lukke til hofterne, så du kommer helt ned og lukker til. Med handskerne helt ned til. Den skal nærmest blive. Prøv igen. Ja. Prøv. Helt ned, helt ned, helt ned, helt ned med handskerne. Helt ned med handskerne. Der er jeg. Fordi. Prøv at sætte, prøv at sætte den ud igen. Prøv at sætte. Det er der. Du kommer aldrig forbi dig. Hvornår er det så meget? Det er, når du har puttet længere væk, fordi så skal du kunne reagere. Men du prøver, prøv at sætte dig ned nu. Så hvis du ser pukkens ansigt, eller pukkens øje, den vil aldrig kunne blive skudt over dig, når du sidder så tæt på den. Okay? Ja. Næste.